går i det her fredelige område, stille og roligt og rigtig nydeligt, og lige pludselig, bum, hej Pia. Debatten, den offentlige debat, den er sgu ret sjov. Fordi at vi snakker ikke med folk, vi snakker om folk. Vi snakker om kontanthjælpsmodtagere, vi snakker om anden generations indvandrere, vi snakker om alt og alle, men vi snakker ikke med dem. Og undskyld, jeg siger det, men mange af de politikere, der er på, de er ikke særlig inspirerende at høre på. Og især den nuværende regering, de er ikke særlig uinspirerende at høre på. Fordi det, de gør, det er, at de går ind og skaber splid i samfundet mellem grupper. Nogle gange så føler jeg bare, at politik er så... Jeg ved ikke engang, hvilke ord jeg skal bruge. Til grin. Eller... På lavt niveau. At alt bliver diskuteret igen og igen, uden at løse problemer. Det er flygtninge. Jeg føler virkelig, det er synd for flygtninge, at de skal have smækket den dør, når de kommer. I krig, vi har været med til at ødelægge lande, vi har været med til at ødelægge, og når de så kommer her og får noget beskyttelse, så vil vi ikke. Og jeg synes egentlig bare, at Danmark er så snævsynet. Jeg kan egentlig godt forstå, at de her flygtninge faktisk vælger at tage til Sverige, fordi at det eneste, Danmark koncentrerer sig om her på tiden, især den regering, vi har i, det er, at hvordan vi gør livet svært for flygtninge, og hvordan vi gør livet svært for dem, der er... Ja. Yeah. Muslimer er dårlige, og de gør alt muligt, og sådan der, og de hvad hedder det...